to keep.
just bless this sacred vow. And angels high above look down. They see the two of us found the perfect love. 'Cause you velkommen til os. Vi kommer lidt senere end resten af jer. Vi er sindssygt glade for at se jer i dag. Det er helt ubeskriveligt, så mange der er dukket op. Vi havde ikke forventet at se så mange i dag. Men jeg skulle godt komme lige rundt. Ja. Det er jo meningen, at vi skal holde lidt taler, der være lidt arrangement og hvad folk nu kan finde på. Jeg starter op med en lille åbningsscene med at sige velkommen til jer. Og så holder jeg en lille tale for Katja. Jeg har læst meget om, hvordan man holder taler. Vi har fået undervisning i det. Jeg har ikke det store problem med at tale for et crowd. Jeg vil sige, første gang jeg virkelig har oplevet, at jeg ikke vidste, hvad jeg skulle sige, det var da jeg lå i går og tænkte, jeg skal da egentlig også skrive på ord til Katja. Allerede i går. Og der kom det store, hvad gør vi nu? Først fremmest, så havde jeg ikke noget papir. Og så tænkte jeg, hvor mødtes mig og Katja? Jamen, vi er et af de happy Tinder-bar. Vi har mødt hinanden på Tinder, og et af de få par, eller faktisk ret mange i vores omgangskreds, hvor det er blevet til mere end bare, hvad nu Tinder kan bruges til. Og fordi det nu var, at vi mødtes på Tinder, så tænkte jeg, at det var meget passende, så skriver jeg også min tale på min telefon. Så jeg har en checkliste på min telefon, hvor jeg kan vinge den af i bedste militær stil med, at vi skal have checklister for alt. Så når jeg kommer i bunden, og jeg har flueben hele vejen ned, jamen så må jeg nok også have sagt de ord, jeg gerne vil sige til Katja. Så først og fremmest, tak fordi du kom, Katja. Derefter, tak fordi du også sagde ja. Katja bruger meget begrebet, når vi bliver uenige. Og jeg siger, hvorfor kan det ikke bare være sådan? Så siger hun, nej, du skal være glad. Der er så mange forhold, hvor man bare har en tøffelhelt og makker ret. Du skal være glad for, at jeg har min egen mening. Ja, ja. Men det behøver ikke altid være det modsatte af, hvad jeg tænker. Vi taler om tingene, nogle gange på dansk, så nogle gange slår vi over i engelsk. Når Katja så vil vinde argumentet, så går hun i russisk. Og jeg betragter Katja lidt som en tretrinsraket, fordi jeg ved, når vi starter i dansk, så er det okay. Slår vi over på engelsk, så skal jeg begynde med at være sådan lidt, skal træde varsomt. Når hun slår over i russisk, så skal jeg begynde med at finde ting og gemme mig bag.
så er vi i stadiet, inden at tingene de begynder med at lette. Hånden drag og synge dig en lille sang. Vil du være min i nat? Vil du give mig lidt af dit hjerte? Okay, jeg er altså ikke nogen stor taler, men jeg vil alligevel gerne på din bryllupsdag bringe et par ord herfra, både din mor og mig selv. Katja, vi mødte hinanden for mere end 20 år siden. Det var i Moskva. Dengang var du lille og sky, men du var også bestemt. Og siden da er der jo sket meget i dit, må jeg sige, korte liv. Du flyttede med os til Bishkek i Kirgisistan. Og der levede du den sidste del af din barndom. Du levede også de første år af din teenageperiode. Det gik lige ind i vores hjerter, Martin. Men kære Martin, pas nu godt på Katja. Vi er overbevist om, Elena og mig selv, at I vil få et godt liv sammen. Og derfor ønsker jeg jer begge held og lykke på den vej, I nu skal betræde. Og skal vi ikke alle sammen give Katja og Elena, nej undskyld, Katja og Martin. Jo, det er godt det. Jo, måske skal vi tage Elena med. Et trefoldigt leve. De længere leve. Hurra! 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 Og så det korte nordjyske. Kære Katja og Martin. Yes, for han og mig, der skal der lyde et stort tillykke på jeres bryllupsdag. Det må jeg nok indrømme, det er lidt svært at forstå, at det... Har du telefon igen? Nej. Det er lidt svært at forstå, at tiden går så hurtigt. Og det jeg tænker på nu, det er selvfølgelig min søn. Jeg synes ikke, det er så lang tid siden han blev født. Jeg må nok indrømme, vi taler omkring 30 år. Rent faktisk, så skulle Martin komme den 7. juni. Men... Om han ville jo opleve verden. Han kom simpelthen lige nøjagtigt en måned forkert. Eller for tidligt. Men det er nok fordi, Martin, at du vil ud og finde og opleve verden. Se, Tien, det er godt. Du har fundet den rette. Du har lige nøjagtigt fundet Katja. Og det var da nok sag, at det var værd at vente på. Katja, vi er utrolig glade for at byde velkommen i vores familie. Så det er nu jeres rigtige liv-eventyr starter. I passer rigtig godt til hinanden, det kan alle se. I stråler begge to. I stråler begge to. Ja, det er faktisk slidt. I stråler begge to. Det skal siges, når Martin og Katja kommer på besøg, de kan lige knap sige hej til os. Og så sidder Martin nede på gulvet med vores datter. Så er det 15 måneder gammel. Kravler begge to rundt på gulvet. Ganske sjovt at se. Lydeligt. Ja, du tog lidt elementer, så jeg gider ikke rigtig gentage det igen. Det var ganske sjovt. Eller det var en drejning i livet, da du endelig kom til Herning, eller til Aarhus, hvor vi mødte hinanden til studiet. Ingeniørstudiet, som du ikke... Hvad skal man sige? Du magtede ikke ingeniørstudiet. Ingeniørverden. Det kan du ikke gøre for.
Nej, ja. Du har fandt din passion på flere måder, Katja. Og, ja, Marine. Det er jeg også rigtig glad for dine vegne. For det, du blomstrede dig op, kan man sige. Jeg har da også hørt flere gange fra din far, da han klapper mig på skulderen og siger, du er god til Martin, du holder ham lidt i ørerne, når det skal til, så det er ganske fint. Kære Katja og Martin. Yes, for han og mig, der skal der lyde et stort tillykke på jeres bryllupsdag.